Jeg er blevet spurgt om, hvordan at jeg slår masker op, når man skal strikke med flere farver. Først laver man en hjælpemaske her. Den skal man fjerne til sidst, når alle masker er slået op. Sådan der. Så splitter du garnet her. Sådan der. Det jeg så gør, det er, at jeg vipper min hånd, og så tager jeg ind i den grønne, giver slip. Ind i den lyserøde, giver slip, fanger garnet, ind i den grønne, giver slip, ind i den lyserøde, giver slip. Holder garnet således, og vipper det sådan den vej. Grøn, lyserød. Når jeg er færdig med at slå min maske op, så sætter jeg arbejdet over i den anden side af vejren her, og så. Og så piller jeg hjælpemasken af. Således.